Og det er godt det der, hvor de står begge to og æder, Lene. Ja. Ja, de bliver rigtig gode her. Og her kan man rigtig se, hvor i haven de er. Ja. Prøv at se. Hvad jeg filmer nu? Ja. Det går helt vildt, det kan zoome så fantastisk. Mhm.